Det er et klassisk motiv, Madonna og barnet. Det, jeg synes, der er lidt pudsigt ved det her billede, det er, at det er ligesom størrelsen på personerne, der ligesom definerer, hvor gamle de er. Altså Madonna, hun er større end Jesus, og derfor er der sådan, kan man se, at hun er så voksen, og han er barn. Men hvis man kigger på deres ansigtsudtryk, så ser de meget voksne ud begge to. Det synes jeg er ret pudsigt ved det her billede. Jeg har tænkt meget over den der fugl, han sidder og leger med, og hvad det sådan symboliserer. Og jeg tænker sådan, om det er et eller andet med, at det er sådan hans kontakt til, at en fugl, der kan flyve på en måde, får kontakt til det, der sker op i himlen. Og måske er det sådan en kontakt, han har til Gud. Udover de levende motiver på billedet, så er det meget præget af ornamentikken. Det er lavet af bladguld, og den der blå farve, som der er på klæderne, det er jo også en guddommelig farve, man bruger i de her klassiske Madonna og barnet billeder.